Jeg glæder mig til at se mine forældre igen. Jamen, de glæder sig også meget til at se dig. Du har ikke tænkt dig at ryge herinde, vel? Nej. Nej, selvfølgelig ikke, skat. Hvad fanden sker der? Jeg tankede den i morges. Det ved du sgu da. Ja, selvfølgelig gjorde det. Og nu sidder vi her på Lars Tønskeds mark, og det er flot, Torben. Det er virkelig flot. Er der noget galt? Dig, Tom. Det er dig, der er noget galt med. Hvad?
Thank you.